For det første, skal man være slank. Hvis man begynder at bokse der, så har man ikke lige så godt greb. Fordi det der sker, det er, at vinklen på benet kommer til at være anderledes, så man er tættere på at gå ud af knæet. Lige snart man åbner op, så hænder man meget bedre, og låser meget mere. Når man så skal starte sådan en kraftig, så er det bare med en lille smule tilbage, og så frem. Jeg trækker op kraftigt med maven og med armene, og så strækker jeg mig ud igen, før jeg når det højdepunkt, jeg er på vej her i. Okay, så forøvelse til one-handed catch. Først så kan man op og lige røre mig. Og når så synes man er blevet tryg på det, så kan man prøve at rotere og røre bare lige med hænderne. Og så kan man så prøve på for det, når man føler, at man er sikker på, at man kan det. Det kommer sådan set meget naturligt, når man er der, og så kommer den ud en gang. Sådan der.